Hvad? Det er ikke lige Stone Age, det her, altså. Helvede. Hvad sagde du da? Så hun forstod hun ikke. Hvad sagde hun? Altså, jeg sagde, at hvis hun var en 12, så var Hallo? Hej. Det kan. Har du ikke sådan en million Robux? Ja. Har du en YouTube-kanal, bro? Jeg har også. Det har jeg fandme om. Min har 15.000 subscribers, så jeg kan en 788. Nå, Er du live? Jeg er ikke live lige nu. Er du live, eller hvad? Der. Hvad? Hey, Willow. Hej. Hej. Ja. Jeg kan godt høre dig. Hvor skal I gå hen? Jeg kigger om der er noget i shoppen. Jeg har 4 følgere. Jeg har 37. Det er sgu da også fordi, jeg lavede video i 2019, altså. Hvad?